Jeg tror næsten, vi har fået 10 millioner. Men ingen Ferrari, det var lidt skidt også. Ja, men vi fik godt nok mange møller. Fuck, jeg kan se noget lys bag her. Shit, det er sgu panserne. Nej, lad os holde ind til siden af byen på en øl. Hvad fanden tænker du på, Joe? Skal vi skyde dem? Jo, jeg skal skyde! Se, ud her! Dunker! Joe, død, mand! Jo, død, mand! Fuck ud! Kom nu hurtigt! Den følger stadig efter os. Skynd dig! Jeg har rettet, det kører fint nok, men vi har siddet sgu helt forkert. Shit, det er sgu ramt jubel, mand. Jeg tror, vores dæk er punkteret. Skal vi ikke se godt? Jeg står en bombe! Hvor så bakken her? Det er det der! Nej, vi kører ud i vandet! Hvorfor, mand? Hvorfor? Kør. Shit, vi har næsten ingen benzin tilbage, mand. Hvorfor gav mig så ikke en Ferrari? Skud! Jeg skal have en Ferrari næste år. Så har vi en Ferrari derovre! Kør hen til den hurtigt! Okay. Jeg er ikke